anagrammet Sonja Hald finder man fem friske fyre fra Aarhus-området. I 2014 vandt de karrierekanonen, og siden er det kun gået fremad. Her i en koncert fra bygningen kan man opleve deres spilleglæde og legende tilgang til både tekster og musik. Koncert med Sonja Hald, live i Vejle, her på DK4.